til Asian Players. I dag skal vi lave top 10 FIFA Beast, så der er Nummer 10. Hvad var din? Lukaku. Og min det er Kyle Walker. Nummer 9. Min er ham der er for Leicester. Min er Iturbe. Nummer 8. Min er Ibarbo. Og min er Wanyama. 7. Min det er Martial. Og min er Oliver Torres. 6. Min er Frisbak. Obona. 5. Min er NG. Min er Ranti fra Bournemouth. 4. Min er Lorenzo Insigne fra Napoli. Og min er Ter Stegen. Så er vi nået ind til top 3. Min er Chibi Muting, eller jeg ved ikke, hvad kan det hedder. Ja, og min er Krychowiak. Nummer 2. Min er Biabiani. Og min er Embolo. 1. Lacazette. Og min er Pierre-Emerick Aubameyang. Kun en måde at slutte af på. Med. Husk at abonnere og like. Vi ses i næste video.